Velkommen til Landsforeningen Praktisk Økologi. Vi er 3.300 medlemmer, som dyrker vores haver økologisk. Vi går op i selvforsyning, vi går op i skøn hjemmedyrket mad, høj biodiversitet og genbrug af ressourcer. Når du melder dig ind i Landsforeningen Praktisk Økologi, får du seks gange om året vores tidsskrift Praktisk økologi. Du får samtidig adgang til havenetværket haveløst.dk her kan du besøge vores 300 økohaver, du kan læse med i havedagbøger, se haveejernes plantevalg, diskutere have- og dyrkningsmetoder, og have adgang til 30.000 havefotos og blive inspireret. Du kan oprette din egen have og være med i fællesskabet, hvor vi møder hinanden i de virkelige haver. Som medlem kan du deltage i årsmødet, ture og arrangementer, eller du kan åbne din egen have for besøg. Vi har i 10 år drevet Danmarks mest anvendte haveportal havenyt.dk. På havenyt finder du hjælp til at dyrke din have bæredygtigt. Du kan finde artikler om alt, lige fra frøet skal i jorden, hvilken afstand de skal sås med, hvor meget kompost planterne skal have, til hvordan du anvender dine afgrøder. Og du kan stille spørgsmål til økologiske eksperter. Foreningens nyeste initiativ er deljorden.dk et socialt netsted, som giver dig mulighed for at komme i kontakt med andre med hang til jord under neglene. Her kan vi finde hinanden og lave aftaler om at dele jord, møg, æbler og haveglæde. Meld dig ind i Landsforeningen Praktisk Økologi. Vi vil have mere liv i Danmarks haver.